Og hjertelig velkommen til episode 2 af, hvordan jeg lavede min egen virksomhed. Simpelthen Gexhus her. Gexhus Streaming. Det er tidlig morgen. Eller klokken er 10, ikke? Jeg har lige været inde og købe noget morgenmad. Det er obligatoriske 2 pølsehorn. Og så plejer jeg at købe en ukendt, men de kan ikke blive leveret mere, siger tanken. Der er problemer med, på grund af corona, så kan de ikke få dåser nok. Og så var jeg sådan lidt, nej. Nu rammer det mig for alvor. Altså, det kan godt være, at der er nogen, der ikke kan få varer til deres virksomhed og sådan noget, ikke? Men hvis jeg ikke kan få en ukendt om morgenen, ikke, så begynder det altså at gå sidelands, det kan jeg godt fortælle jer. Nå, men det vi skal i dag, det er simpelthen, at vi skal ud og hente noget mere udstyr. Vi er begyndt lige så stille at bygge virksomheden op. Den kommer til at bestå af de der 5 rækkasser, som jeg snakker om 1000 gange. Og det næste, vi skal ud og købe, det er internetkassen. Og grunden til, at vi skal have en internetkasse, det er lidt luksusting, men det er egentlig fordi, at kameraerne kører over noget control, der hedder PTZ. Og det er noget netværksdrevet kontrol, så man kan styre kameraerne, og derfor skal man have en switch og en router også. Og hvis man har PoE-drevet udstyr, jamen, så kan man også bruge det. Så derfor skal jeg ud og bygge en netkasse i dag. Og jeg bestiller jo fra nogenlunde de samme steder alt mit udstyr. Og det er ikke fordi jeg er sponsoreret, men jeg plejer at bestille så meget jeg kan på computersalg, fordi jeg synes de har skide god kundeservice. Og de leverer bare, altså det går bare stærkt. Og de er også fleksible i øvrigt. Jeg stod og manglede nogle XLR-connector, som I så i sidste video, og der ringede en og sagde, at jeg skal bare have dem. Jeg ligger, hvad det koster, jeg skal bare have dem. Og så sendte de dem direkte fra fjernlaget af. Jeg har så ikke modtaget dem endnu. Men det var sødt af dem alligevel at prøve at få dem sendt hurtigt afsted. Så køber jeg også udstyr fra noget, der hedder Thomann, og det er en tysk megafabrik, der producerer alt. Lige fra lydudstyr til lys, til rackcases, til hele lortet. Der bestiller jeg resten af alt det udstyr, jeg har brug for. Jeg prøver at holde mig til de 2 virksomheder. Både fordi så bliver kvitteringerne færre, og så bliver min revisor gladere. Men også sådan så, at hvis der sker et eller andet, jamen, så er det ikke 1000 forskellige virksomheder, jeg handler ind i. Det er rart at samle sine køb et sted. Også bare så de kan se, at okay, han er en god kunde, ham der. Han kan godt give en god kundeservice. Så det er super. Jeg er klar over, hvor svært det er at få fat i sådan en der lige i øjeblikket, mand. De har ikke nogen dåser, har jeg fået at vide, så man kan ikke få ukendt nogen steder. Jeg vil blive sindssyg. Jeg har fået så utrolig meget feedback på den sidste episode. Hold nu kæft. Der er folk, der har reageret på den. Der er folk, der har kommet med kommentarer. Der er lige professionelle, der sidder og skriger i angst over, hvor billigt alt det her er. Og frygter på den værste måde, at Gexa kommer og tager dem indenom. Det vil også være forfærdeligt, det kan jeg godt forstå. Det må ikke være rart. Der kommer gang i det danske streamingmarked, det gør der. Der kommer konkurrence nu. Det gør der. Vi må se, hvad der sker, men jeg har nogle spørgsmål, jeg har modtaget, som jeg tænker, jeg vil svare på som det allerførste. Der er rigtig mange, der har spurgt mig, Gex, hvorfor sælger du din motorcykel? Og det vil jeg rigtig gerne have, I lytter til nu. Hvorfor? Det er fordi, når jeg skal starte den her virksomhed, så skal jeg bruge 140.000 kroner. Hvad skal du bruge pengene på, Gex? Jeg skal bruge dem på Blackmagic-udstyr, kamera, lys, lyd, flightcases, computer og den slags. Det koster alt sammen, og jeg har et budget i øjeblikket på 145.000 kroner, jeg skal bruge. Alle de penge kan jeg ikke grave op af jorden. Jeg ved godt, I tror, at YouTube er skide rige, men så kræver de får nogle flere visninger. Og som jeg har sagt mange gange, når jeg kører på min Z2, så er det min opsparing, jeg kører rundt på. Jeg har betalt den cykel af, og det vil sige, at det er 250.000, der står i gangen og laver absolut ingenting. Og jeg tænker, ved du hvad, nu er det på tide, at gøre noget. Vi er nødt til at ofre os, hvis vi vil opnå det, vi gerne vil i vores liv. Derfor så sælger jeg cyklen for at få nogle penge ud. Det betyder ikke, at jeg ikke skal have nogen motorcykel fremover. I den byttehandel, jeg har lavet nu her, der får jeg 100.000 i hånden, og så får jeg en anden, helt splinter ny cykel også. Det vil sige, at jeg får 100.000 kroner og en ny cykel, i stedet for min gamle Z2. Spørgsmål nummer 2, det er, Gex, jeg er stadig i tvivl om, hvad din virksomhed skal handle om. Den her virksomhed, jeg laver nu, det bliver et produktionsselskab, altså en produktionsvirksomhed. Det vi kommer til at lave, det er, at vi kommer til at møde op hos kunder med alt udstyr, de skal bruge for enten at sende live, eller for at optage noget internt på rigtig, rigtig mange forskellige kameraer, og optage rigtig, rigtig meget lyd også. Det vi kan tilbyde, det er, hvis du har et event, du gerne vil have lavet, du kan ikke holde det på grund af corona, jamen så kommer vi ud og dækker det for dig, enten på en hjemmeside, du har, eller din egen YouTube-kanal, eller din egen Twitch. Hvis nu for eksempel det er Samsung Danmark, der skal have dækket, at de viser deres nyeste Fold frem, jamen så kan det være, at de gerne vil holde det event, men de kan ikke holde det på grund af corona. De har stadig en masse marketingspenge, de skal bruge. Så hyrer de også ind til at dække det live. Jeg har ikke tænkt mig at streame til min egen kanal. Det er ikke sådan, det kommer til at fungere. Når jeg møder op med det her, så møder jeg ikke op som Gex.
jo mindre folk betaler mig for det. Jeg møder bare op som Philip med det her. Så det er ikke fordi, jeg skal streame til min egen kanal. Jeg skal streame til kundens platform. Det kan enten være, at de har en hjemmeside, en Facebook, en Instagram eller sågar en YouTube-kanal, de gerne vil have streamet deres event på. Og det er det, vi kommer til at lave. Og der er ked at sige, hvis man ikke forstår det nu, så jeg kan ikke rigtig forklare det bedre. Men vi kommer til at lave en produktionsselskab med kamera og lyd og hemmeligheden. Så hvis du har noget, du gerne vil have streamet, så ringer du til mig og siger, Gex, jeg har et event, jeg skal vise min nye støvsuger frem. Kan du ikke please komme og streame det? Så siger jeg jo, og så har jeg en pris. Det her, det er jo en størrelse 30. Er det mors? Mors en dag? Han tager nogle gange. Det irriterende er, at jeg har sådan halve par af alting. Og en eller anden dag, så finder jeg... En eller anden dag, så finder jeg ud af, hvor han har lagt alle mine sandaler, så er det sådan en offeralter, han har lavet et eller andet sted. Ja. Goddag alle sammen. Vi er kommet til aften. Vi sidder og drikker noget kaffe. Hygger lidt, Stefan. Han har... Helvede. Det gør ondt, det der. Stefan er her. Min gode ven, Stefan. Det er en af dem, jeg skal lave det sammen med. Du står for internetdelen. Ja, det har jeg i hvert fald fået at vide, jeg gør. Det... Promix står for softwaredelen. Han er her ikke, men han plejer at stå herovre. Og jeg står så for hardwaredelen, ikke? Og lyden, ikke? Så det er det, jeg skal lave. Men Stefan er her, og det er fordi, vi i dag skal lave vores internetdel af firmaet. Den bliver lidt overkill i forhold til, hvad jeg skal bruge den til. Men det er rart at have mulighed for ligesom at opgradere, uden at man skal tænke på, at jeg skal have en ny switch eller en ny router. Det fede er, alle vores Blackmagic-kasser, de kører alle sammen over internet, når de skal snakke med hinanden. Og så er det godt at have noget godt internet, ikke? Jeg har fiber og alt muligt. Det har konkurrenterne ikke, Stefan. De har ikke fiber, vil jeg gerne understrege. Det tror jeg ikke, de har. Og så har de, og så står jeg gør mig selv sådan en idiot. Det er også lige meget, Stefan. Du er kommet for at hjælpe, ikke? Ja. Vi skal i gang, ikke? Jamen, du har været på en seriøs shopping... Jeg har været på en rejse, takket være Kasper. Seriøs shopping street, spring, eller hvad det hedder. Ja, det kan du takke Kasper Bak for. En gut over for Twitch. Han donerede 6-7.000 i løbet af en stream her den anden dag. Og så tænker jeg, hold kæft, hvor er det dejligt. Det går selvfølgelig til udstyret her. Det går igennem firmaet, bare lige så folk ikke sidder og skriger ud til alle mulige. Men det er jeg købt fra Kasper Bak. Han har doneret til Internetcorn. Så lad os komme i gang med at bygge. Det er godt. Tak skal du have, Jørgen. Det må du have nu her. Vi skal arbejde for helvede. Mand, jeg kan ikke have det der. Prøv lige at se. Jeg kan ikke have dig ligge det der, mand. Skat. Far skal stå og arbejde. Kan du lige far sandaler, hva'? Hallo. Nemo, jeg skal arbejde for helvede. Nu kan folk godt se mine sandaler. Eller mine tøfler. Nemo, for helvede. Vi skal arbejde, skat. Jeg tager også en sandaler. Need to work, seek pass. You need to remove yourself. Der. Jeg skal arbejde det her, Nemo. Så, væk. Så, kom. Så kommer vi ud med dig. Kom, skal ud. Ja. Ud. Ja, så dæk dig uvelubelub. Og lille hund. Er det stupid? Så dæk dig. Sit. Det var godt. Hvor er du god? Ikke nemt. Det er for at se, og skulle stå og filme, og så er der bare det der fjes, der bare sidder og kigger på en. Åh, oh, Nemo. Ej, du er så sød. Ja, ja. Åh, oh, krabbe. Det er firmasløvsuren jo, ikke? Firmastruktur. Det er det. Det er det sgu. Sten har man jo. Det skal man jo have. Man skal jo have. Det er godt. Stefan. Ja. Vi skal have sat noget udstyr i, simpelthen. Jamen, du har købt en hel masse, og jeg er ikke helt bekendt med, hvad det er, du rent faktisk har købt. Nej, men vi starter med en kasse. Ja. Og til for pænt til radio, der sidder derude og kommenterer på, at det er noget billigt lort. Ja, det er det sgu. Og jeg skammer mig ikke over at have købt det. Jeg synes, det er den pæneste rakkasse i verden, faktisk. Vi skal ikke bruge penge på kasser. Ej, jeg vil fandme hellere. Have nogle gode cams, end jeg vil have nogle gode kasser. Lad mig sige det sådan. Vi skal også have kasser til kameraerne, jo. Det har jeg ikke fået bestilt endnu. Jeg tror bare, jeg tager alle mine dyre Blackmagic kamera med i Faktanet. Så, okay. Vi kan give Nemo en sadeltaske på, ja. Og så rigtig til på hver sin side. Nå, du skal du se, Stefan. Det vi skal have i det her, det er vores netværksskab. Så vi skal have et patchpanel i. Du har simpelthen købt, ja. Pas, du har selv med til at vælge det, men ja. Så var jeg ude at handle lidt mere jo, fordi jeg kan jo ikke styre mig selv. Når først Kasper Bak kan gå ind og supporter kanalen, så købte jeg også det her, Steffes. Yes. Hvad er det? Det er... Du har været i computersalg, kan jeg sige. Ja. Sådan. Det er de patchkabler, du anbefalede, Stefan. Cool. Og du sagde, en halv meter var rigeligt. Det er det også. Indtil jeg fandt ud af, at patchpanelet er hele bagsiden, men selve switchen er kun i den ene side, og så kan de faktisk ikke nå på tværs af kassen. Så det var 700 kroner lige ved vinduet, men det går nok. Ja, du kan tage det fra min løn. Så ja, de var ret gode, men vi har så valgt nogen, der er dårlige. Ja. Men til gengæld kunne jeg få 26 af dem for 270 kroner. Jeg ved ikke, hvor meget det har at rent faktisk at sige på... Så kort afstand. På de afstande, og med det udstyr, skal sidde i. Det jeg til gengæld skal have i den her kasse, det er nogle andre patchkabler. Så de her, hvis nogen, der har brug for 26 FTP, UTP, DNS-kabler, jamen så... DNS-kabler. Stedet for. Åh, gud. Værsgo. Tak. Tak.
Og det kan godt være, at vi kun skal have tre ting sat til den Switch, men altså, who cares, ikke? Ja. Værsgo. Tak. 1 meter kabler nu. Tak. Sæt i gang. Du kan også lave den dyre. Det tredje spørgsmål, jeg har fået rigtig meget, det er, hvad er din forretningsplan? Og den har jeg allerede kommet lidt ind på i det sidste spørgsmål, og det er simpelthen, lige i øjeblikket er der gået corona i hele industrien. Der er også gået Omicron, og inden længe går der Cybertron i hele lortet. Lige i øjeblikket er der rigtig mange virksomheder, der ikke kan bruge deres marketingsbudget på fysiske events, fordi at der er coronarestriktioner, og de må ikke holde det for rigtig mange mennesker. Jeg er blevet inviteret til tusindvis af de her events, før corona eksisterede. Samsung Danmark, de holder normalt et event, hvor at de inviterer en på noget musik og noget mad inde i København, sådan nogle fancy lejede lokaler, og så sidder man og spiser noget lækker mad og hører noget musik, og så viser de deres nyeste produkter frem. Det kan de heller ikke holde nu på grund af corona, og derfor så har jeg tænkt mig at tilbyde Samsung, som jeg jo kender, ligesom jeg kender 42 andre virksomheder i erhvervet, fordi jeg har været her i 10 år. Så jeg tænkte mig at tilbyde dem. Kunne det ikke være fedt, hvis jeg kom ud og streamede hele muligheden til for eksempel Samsungs egen hjemmeside, Facebook-side, Instagram, Facebook, whatever de har lyst til. Så kan det være, at de siger, jo, vi har et tilbud for nogen, der skal have 176.000 for at gøre det. Hvad kan du gøre det til? Så kan jeg sige, at jeg skal bare 40. Og så tænker jeg umiddelbart, at der er et valg der, man kan vælge imellem. Jeg ved udmærket godt, at jeg er ikke lige så rutineret som alle de veletablerede firmaer i Danmark. Jeg står heller ikke og snakker ned om mine konkurrenter på nogen måde. Jeg siger bare, at jeg er ret sikker på, at man kan gøre det billigere, end der er rigtig mange, der slipper afsted med i vore dage. Og det gør bare, at der kommer lidt konkurrence, og det kan jeg godt forstå, at folk de bliver en lille smule nervøse over. Men det er min plan. Corona det er desværre noget, der er kommet for at blive, og jeg vil rigtig gerne tilbyde at streame alle de events, der ikke kan blive holdt på grund af corona. Man kan så sige, jamen hvad så når corona er slut, Geks? Hvad gør det så? Så burde man gerne være så vel etableret, at man kan fortsætte med det, selv efter corona. Jeg ved ikke, hvad skal vi sætte i først egentlig? Er det UPSI, vi skal i først? Har du UPSI også? Nå, jeg har ikke sagt. Vi sætter en UPSI i vores internetkasse, fordi tre grunde. Hvis vi får noget uren strøm ind, den her PoE-switch kommer til at være forbundet til alle mine kameraer, fordi vi bruger den til at remote-styre dem. Så hvis der kommer en uren strøm ind, så går det i alle kameraerne, og så rester det hele lortet. Det er rigtig mange penge, derfor så valgte jeg ligesom at gå med en UPSI, som har en sikring i, der gør, at hvis der sker noget klammer, som et lynnedslag eller andet, så kobler den fra. Eller kører over på batterier. Det kan man i hvert fald håbe, at den gør. Jeg håber. Vi håber inderligt. Vi håber slet ikke, den kommer til at blive brugt. Men det gør også, at man måske kan starte skabet op, før man egentlig har noget strøm ud på sitet. Som regel også med det udstyr valgt, så er der jo sjovt nok nogle boot time. Ja. I tilfælde af, at man kolder strømmen, så det vil være rart, at du ikke skal vente 3 minutter på, at en eller anden Dream Machine starter op igen. Hvis der er en, der snubler et kabel, eller strømmen går lidt eller andet. Ja. Det synes jeg var fornuftigt. Sådan at købe med, men det er ikke det første, vi skal i. Jo, i bunden, jeg vil umiddelbart lige have sat alt det her, som der fylder meget på, på række. Det vil jeg umiddelbart starte med. Og så, ja, så lad os sætte UPSI'en ind i bunden. Nå, hjemme skål. Nej, hvor fin. Ja, ja. Det er ligesom børstepanel. Ja. Det er nemlig lige præcis, ligesom vi har et andet natbord derude. Og bare skruer. Jamen, der har jeg købt et par stykker af. Herovre også det. Ja, det er der også en anden grund til. Til de folk, der er ude, der ikke ved det. Så de her kasser kommer med M5-gevind. Yes. Fordi det er det, amerikanerne kører med. Voila, der har vi vores patch. Hold kæft, der er mange kabler, hva'? Det ser sejt ud. Det er jo det vigtigste, Stefan. Mm. Der er rigtig mange, der tror, at det handler om at få noget effektivt, der virker rigtig godt. Det handler om, at det skal se sejt ud. Og det er. Det er sgu ikke engang. I kid you not. Jeg kører kun til, fordi det ser sejt ud. Professionelt sidder bare og skriger af smerte. Det skal bare være sejt, og så... Nej, det skal det ikke. Det skal selvfølgelig være funktionelt. Men det du gør nu... Au, for helvede! Skal vi hive svin ud? Do it. Det er dig, du er ekspert i internet. Der er manuel. Oh. Ja, jeg rakte. De dumme svin. Dumme svin. Der stod ikke de her fuldt med overhovedet, mand. Nogle dumme svin. Ej, ja. Der røg 75 kroner, mand. Hold kæft, mand. Ej, nej, mand. Ja, men jeg magter det ikke, John. Jeg arbejder kun på rosede, jo. Og så, ja, drikker kun i arbejdstiden, har vi godt hørt. Nej, den har ikke Ethernet. Jeg har været en idiot. I'm sorry. Ja, I'm sorry. Det der modul, jeg følger ikke med. Hvad er det for en iOS for den? Ja, det er en Powerwalker. Powerwalker? Ja, den har sgu også display for. Det er faktisk et umiddelbart hederligt mærke. Ja, det er den store version. 1U. Ja, 1U. Ja, altså 1U. Ja, så det er ikke på ingen måde den store version. De kan veje et par tårn. Jeg tror, det er 600 watt. Ikke? Er det ikke det, den har? Den har 750 volt ampere. Det er sådan noget shit. Hvad kan den levere? Fed er. For mit vedkommende har det en skærm foran. Det er sejt. Det ser sejt ud, og det er det vigtigste. Yes, den skal i rak. Med det samme. Kom. Med det samme. Med det vunds. Ikke slette med det. Lev med det. Nej, lev med det, slette med det. Eller hvad siger du? Yes. P.
pis fedt. Sådan der. Så skal vi have de der M5 bolde. Jeg er klar. Sådan. Ja tak. Ja, så sidder der. Så sidder fint. Godt. Det er jo den touchskærm, bare lige til ja. Folk derude. De her kvinde, de er meget bedre. Sådan. Skal jeg slagnøglen på? Vi er skruet i med 130 newtons, sådan. Godt, så skal vi have vores børstepanel i til ja, at patche igennem, du. Ja, tak. Den her kan vi også bruge til andre ting. Altså, udover at den skal drive vores kamera og vores udstyr, så kan vi også koble computer til. Eller hvis kunden har et eller andet, de skal have net til, så kan vi også bestille det. Mm. Altså ikke, at det er en god idé, fordi det giver noget støj på nettet, ikke? Men det er derfor, jeg har en netværksteknikker herovre til ligesom at segmentere, deletere. Men det er også en af grunden til, at vi har valgt Ubiquiti. Det er, så er du bare i stand til at lave ting, så jeg kunne stå på egen ben. Fordi Ubiquiti, det er nemt at finde ud af, og jeg har haft det selv, så jeg kender til det. Nå, så skal vi have, have unboxet en Dream Machine Pro. Undskyld. Igen. Hvad nu? Ja, igen ja. Det har vi faktisk gjort før, så vi gør nok ikke så meget ud af det som sidste gang. Men at unboxe Ubiquiti, det er som unboxe Apple. Okay. Var det ikke også lidt fordi, at Robin han fik en Ubiquiti efter dig? Og så nu har du, skal du overgå om, så nu har du to. Nu har jeg to. Ja. Og min kammerat René har også en. Men nu har jeg to. Og så ser det sejt ud. Det er det virkelig syv. Vi kan godt unboxe den oven på den, oven på bordet. Og... fint. Skal jeg løfte den her, og så kan I se, hvor nemt det er at løfte netværkskassen. Ja, med ryggen til. Ej, det er faktisk ikke så tung den heller ikke. Så kan I se, hvordan det er at løfte netværkskassen, og så vender du ryggen til. Det er fedt. Okay, jamen hvis du vil slice, det er jo som at unbox det fineste Apple, det her. Det er en oplevelse, der næsten er bedre end produktet indeni. Jeg sad og så en gut, der hedder For Grim til TV, aka For Pænt til Radio. Han havde en masse punkter, han sad og snakkede om. Han snakkede blandt andet om, at han syntes, at min mikroporter virkede ekstremt billigt. Det var Jax også inde over på hans stream, han sad og reagerede på min video også, som man må gerne må over på Twitch i øvrigt. De sad og snakkede om, at de her mikroporter, jeg har bestilt, er rigtig billige. Og der vil jeg bare gerne henlede jer til at lytte lige nu med jeres egne ører. Prøv at lytte til lyden, der er i videoen lige nu. Lyder det forfærdeligt? Det her sæt her koster 2.000 kroner. I kid you not. De her røde mikrofoner, dem her, 2.000 kroner. Lyden er ganske fin. Så rent kvalitetsmæssigt kan du sagtens få noget til så lave penge, der lyder fornuftigt. Der hvor de her de går ned, det er til industrielt brug, det vil sige, hvis de skal være i gang i 12 timer, så har de ikke mulighed for, at man kan skifte batterierne ud. Derudover så er de også digitale, som gør, at der kan være rigtig meget støj, blandt andet for folks trådløse headsets og sådan noget, der kan gå ind over, hvilket ikke er fedt at have i et streaming event. Derfor så er man nødt til at have nogle receiver og modtager, nogle mikrofoner, der kan scanne frekvensnettet automatisk og vurdere, hvilken kanal er den bedste at sende på, og så gør de det. Derudover så kan de også automatisk skifte kanal, de her LD Systems, som jeg har købt, til en bedre kanal, hvis der opstår meget støj på den kanal, de bruger med det samme, hvilket jeg synes er rigtig, rigtig, rigtig fedt. Jeg har ikke valgt de mikroporter, jeg har valgt, fordi de var billige. Jeg har valgt dem, fordi jeg synes, det var den mest fornuftige løsning, både hvis man tænker pris og funktionalitet. Så er der nogen, der snakker om, hvorfor i alverden har du købt mikrofoner med AA-batterier? Er du blevet sindssygt? Det ser billigt ud. AA-batterier er en industriel standard. Der er rigtig mange, der bruger dem. Jeg ved godt, man også godt kan få Sennheiser, blandt andet har et system, hvor man kan tage batterierne ud, sætte en lader i dem, og så kan man tage et andet batteri. Det vil også være at foretrække på et tidspunkt. Det, der er det fede ved AA-batterier, er, at du kan købe dem i Fakta, Aldi, Biltema, alle steder. Og et batteri i vore dage koster nothing. De her mikroporter her, jeg har købt, de kan holde i 8 timer på et batteri. Og hvis jeg kan købe 1000 batterier for 5.000 kroner, ved du hvad, så har jeg batterier nok til resten af virksomhedens levetid, så der er ikke noget der. Jeg havde godt kigget på løsninger, hvor man har en rakmonterbar lader, der lader nogle lithiumbatterier op. Problemet med det er bare, at det koster rigtig meget, og jeg har svært ved at se, hvordan en lithiumoplader rakmonterbar saten, der koster 6.000, den nogensinde skal veje sin pris op i AA-batterier ned fra Elgiganten af. Altså, vi kan eddermame få mange batterier fra Elgiganten af for 5.000 kroner. I kid you not. Derudover så har man ikke alt besværet med at skulle lade dem og have strøm til dem og tjekke status på dem og sådan noget. Det er bare at tage et nyt, smid i, og så smid det ud. Altså ikke smid ud skraldspand, skal selvfølgelig genbruges, ikke? Så det er derfor, jeg har valgt mikroporter til den pris, og det er derfor, jeg har valgt det med batteri. Det er simpelthen fordi, at så er det nemt at skifte. Hvis der er nogen, der går på scenen, alle deres mikroporter er ved at gå døde, så flyver du lige op, skifter batterierne og ned igen. Nå, vil du pakke resten ud her? Ja, selvfølgelig. Det var det, ligesom der, vi kom fra. Vi vil gerne pakke vores protese. Det er jo fandme som at pakke en stormtrooper ud. Det er fantastisk, det er. En stormtrooper? Man kan sige, sådan en Dream Machine her, den har jo indbygget Cloud Key, den har indbygget surveillance software, den har
geolås, eller hvad hedder det, geolockout, eller hvad fanden hedder det, når man blokerer IP'er fra udlandet. Den har firewall, den har... Firewall, honeypot. Ja. Deep packet scan har ret meget af det skal vi ikke bruge til en skid. Overhovedet ikke. Ej, det kunne være rart, hvis der er nogen, der logger på nettet, man kan se, hvad det er for nogle ting, der er åbent, ikke? Ja. Om de sidder og ser porno, ikke? Det kan jeg på min egen, ikke? Ikke? Det her, det er en Dream Machine. Det er en stor, lækker router med en lille hurtig switch. Det er stadig ikke PoE, det er det på den nye SE'eren. Så har vi optisk indgang, og så har vi en ekstra port. Det er van siden. Det er van siden. Prøv at se her, når man får sådan en her ekstra. Prøv at se, når man skal... Det er lidt Apple-agtigt, det der. Når man skal pakke op scenen ud, så eller sådan noget. Ej, hvor er det fint. Fedt. Jeg synes, det er rigtig fedt, men jeg vil blive sindssygt af det i professionelt, hvis jeg skulle stå og pakke sådan noget lort ud hver dag i individuel... Men det ser lidt frækt. Det er mega frækt. Det kan godt være, at på et tidspunkt, vi kommer til at bruge overvågningsdelen den her også. Hvis firmaet bliver rigtig stort, så kunne det være rart med et par flexkameraer rundt i kontrolrummet, og måske op i scenen også, så man kan sidde og holde øje med, at der er nogen, der står og ruder med kabeldåser, kameraer, whatever, ikke? Ja, eller gud forbyder, du fik en assistent på et eller andet tidspunkt, så du kunne guide ham igennem, hvad fanden det er for noget, der fejler gennem overvågning op i en anden ende af halen. Så kan sige, hey, tryk lige den der. Du skal ikke trykke den ned under. Ah, så det er smart nok. Hop. Men det skal sættes i række, Stefan, så jeg smider det lige op. Det bliver det fedeste række i verden, det er her. Det er godt, det der, Stefan. Ja, tak, mand. Skruer du? Jesus er ankommet, mand. Ja, jeg skal bare lige have skruet, den må du fjerne. Prøv at se det her, mand. Ser det ikke fedt ud? Så har vi upsen, switch, børstepanel, lige præcis. Og så har vi vores store, fede router ovenover. Så skal vi bare have trukket 27 kabler nu, Stefan. Det bliver rigtig sjovt. Den er værd med det tisse, mand. Den er værd dejlig tisse, mand. Ej, nu bliver hårdt fucked up, mand. Ej, nej. Det er dig, der har slået tisse, mand, hen over din gård. Ja, jeg fik 15.000 for det, og så synes jeg, det er jo det, ikke? Vi skal have det her klosterfolk. Vi tager... Skal vi ikke bare tage et stik ad gangen? Er det ikke nemmere? Skal jeg tage masser ud? Nej. Jeg spørger, du skal lade dem være, så stikker vi dem igennem en ad gangen herude. Okay. Jamen, værsgo. Tak. Ja, så skal vi have et tak. Ja. Vi får lige hurtigt forbundet dem. Det kommer til at tage lidt tid, men vi spiller noget musik og sådan noget, så det kommer ikke til at... Det kommer til at sige... Så er det også snart spistid, Stefan. Yeah. Yes, men nu har vi i hvert fald fået alle patchkablerne sådan nogenlunde arrangeret, ikke? Det var derfor, jeg tænkte, om vi lige skulle bonde det her sammen. Så vi kan sådan møde det sådan. Ja, om vi ikke lige skulle tage den bare lige den anden gang velkommen. Godt, så putter vi den store vrede, den ligger vi ind imellem router og switch. Ah, det er ikke et helt godt sted at have det, men... Så kommer den helt op til toppen og sådan. Ej, jeg faktisk kan have den sådan næsthøjst. De varme kommer til her, der kommer til at sætte en rest herop. Så lad os lige sætte resten an. Skal vi sætte resten ud med det samme? Så er der sgu sat det på, du. Nu er der ikke andet åbenlyst, vi mangler vel. Strømmen kommer ind der. Nu har routeren faktisk også strøm, og switchen skulle også gerne have strøm. Eller hvad skal man gøre? Ja, den skal først tænde. Ja. Det tænder, så holder du den inde, indtil jeg der er nærmest. Det tænder den. Ah! Det skulle næsten filme. Skal vi slukke det igen? Det kan du tænde, når den gerne er konfigureret. Lad os stå det. Du kan ikke se forskel på det alligevel. Jamen fedt. Så er det spistid. Og så når vi har spist, så skal vi tage lege med... Jeg så også, at for pænt til radio, han sad og snakkede om, at mine rakkasser ser rigtig billige ud. Og det er de også. De er kraftigt billige. Det er, altså, jeg får alle de professionelle til at skrige i smerte af det her. Jeg ved godt, det er rent cringe show for jer alle sammen. Men bare vent, jeg skal nok komme efter. Alt det her billige lortudstyr i form af rakkasser, I know, det ikke er det dyreste i verden. De rakkasser, jeg har valgt, dem har jeg valgt, fordi de er lavet af plastik, og det gør, at de ikke vejer særlig meget. Det udstyr, jeg har valgt i dem, er rigtig tungt. Det her blandt andet, det er lyddelen. Den har en god vægt, vil jeg sige, og havde jeg bygget den i en rakkasse til måske 1000 kroner, lavet ud af træ og metal, så havde det vejet endnu mere, så havde det været endnu værre at slæve med. Men når det er sagt, jeg skal have nogle bedre rakkasser på et tidspunkt, men nu starter vi ud med det her, fordi det handler om at spare penge nogle steder, og der er måske også nogen, der sidder og siger, at det er dumt at spare penge på sikkerheden, men der er vi sådan lidt forskellige. Jeg vil hellere have et kamera mere for Blackmagic, end jeg vil have en rakkasse i lidt bedre kvalitet, fordi jeg behandler mine ting ret pænt normalt. Så. Men jeg forstår godt, hvad jeg siger. Jeg forstår det godt, og jeg skal også have bedre rakkasser på et tidspunkt, men jeg har ikke råd til lige nu. Det, der sker nu, det er, at jeg har twistet min nipple så meget, mens jeg spiste aftensmad grundet det her.
Det der sker nu, det er, at switchen har selvfølgelig været sat til mit hjemmenetværk, og derfor så har den været konfigureret på en speciel måde. Nu skal den så konfigureres til en splinter ny Dream Machine, fordi jeg har to. Nej, jeg har faktisk to. Altså, det er jo ikke en løgn. Jeg har trukket net ud fra mit serverskab lige nu, herind, igennem vores meget lange kabler, og Stefan har allerede reset måske. Ja. Skal det godt, så skal vi bare have. Det kommer fra mit serverskab, det er vores lokale netværk, og der har vi jo de her 75 min ruller, som jeg har købt milliarder af. Jeg kan lige vise jer en af dem. Sådan der. Du viser en papkasse, du har ikke en kæft, der kan se, hvad fanden der er i. Okay, det er lige meget. Så pakker jeg den ud for helvede. Jeg ved ikke, hvad folk vil have, det er. Altså, jeg er blevet gammel. Det er sådan nogle her, jeg har købt. Kæmpe store 75 mm ruller med Cat 5e. Er det Cat 5e? Hvis det er det, du siger, der står på siden anden, så ja. Cat 5. E, ja. Ja, Cat 5e, ja. Skide godt. Jeg skal sgu bruge den. Hvad nu? Jeg skal også til bærbaren. Jamen, jeg henter det nu, mand. Så må jeg rulle nu. Jeg ved ikke. Helvede. Jamen, jeg skal nok. Jeg løber for helvede. Steffes, din lange lemmedasker. Her har du et stik. På det venue. Og så sætter vi vores bærbare, aka vores konsoller. Den sætter vi til her. Det vil sige, nu kan vi kontrollere det nye internet setup direkte fra bærbaren af. Skide smart. Det kan man jo med sådan noget. Sådan noget pjat. Skide godt. 2 days later. Jeg har nu, hvis jeg lige kan finde min ordreindbakke. Jeg har nu været inde og simpelthen lægge en ordre på 88.000 inde ved Thomas. Ej, jeg tror ikke det er 88.000, det er nok nærmere 68, så vidt jeg kan se her. Men det var småpivet. Det var det bestemt, og det jeg har været inde og købe, det er alt lige fra kabler til lys til stik til kasser til SD-kabel blandt andet, headset, der er også nogle kameraer, vores robotstyrede kameraer købt derinde, kabel, tromler, rakkasser, stativer, både til lys, men også til kameraer. Jeg har bestilt endnu et lydsæt derhenne. Jeg har bestilt noget kommunikation til scenen, det vil sige et omvendt lydsæt, hvor du sender lyd ud til en mikroporter, og så kan folk have sådan en lille snegl i øret på scenen, så de kan høre, hvad man siger. Og så har jeg bestilt strømkabler også, fordi hvis vi kommer ud til en kunde, og de kun har 16 ampere 400 volt, de der store rundstik, så skal vi også kunne tage imod det. Og så har jeg bestilt et ekstra Cat 5e-kabel til kontrol af kameraet. Jeg har 5 ruller stående herovre. Jeg ved ikke, om I kan se det. Jeg begyndte ligesom at stakke det op. Jeg bruger de her ruller her, og de har de der store industrielle connector. Og apropos de her connector. Siden sidst jeg filmede, der har jeg lavet kassen her en lille smule om. Det her det er vores netværkskasse, det er bagsiden. Og det den her skal stå for, det er blandt andet at lave internet til al vores Blackmagic udstyr. Den skal også forsyne al vores kameraer med noget remote control. Og så skal den så også tilbyde, hvis nu kunden ønsker, at vi laver et gæste wifi til eventet. Hvis nu de har dårlig dækning, jamen så kan vi også tilbyde at lave et wifi, simpelthen ved at købe nogle ekstra access punkter. Sæt i, there you go. Jeg har lavet lidt om, og det vil jeg lige vise jer. Som I kan se her, så er der kommet betragteligt flere kabler. Vi har også rykket de 8 hvide, der sad hernede på PoE++ portene. Den har vi rykket herop i routeren, den har også indbygget switch. Det er bare ikke PoE. Det vil sige, at de sidste 8 port er ikke PoE. Der har vi så derimod taget nogle røde patchkabler, og de går fra PoE++ porten, og det er dem, der går bagpå. Og grunden til, at jeg har valgt at gøre det, det er fordi, at PoE++ skal vi bruge til kameraerne, så vi måske kan forsyne nogle af kameraerne med strøm. Blackmagic-kameraerne kører i hvert fald med PoE, er jeg ret sikker på. Igen, der er utrolig lidt information om Blackmagic-kameraer, når man kigger på nettet. Jeg forstår ikke, hvad fanden der sker. Men det har jeg gjort således, så nu kører vi simpelthen med PoE++ til bagsiden. Og så sidder jeg måske og tænker, jamen GX, hvad var der galt med de her connectorer? Og det er simpelthen super klokkeklart. Jeg bruger de her ruller her til at få internet ud, og de kommer med sådan en her industriel connector. Og den passer ikke ind i. Altså, den passer sgu ikke ind i, fordi inde i den her, der sidder stikket. Jeg ved ikke, om I kan se det. I kan se, at internetstikket sidder derinde. Og man kan godt skrue den her af, så ledes, at man kan komme til det og sætte det til normalt. Problemet er bare, at der ikke er nogen mod her på. Hvis jeg satte den ind i her, så ville den ikke kunne sidde fast. Og derfor så er jeg nødt til at købe en anden løsning, for ligesom at kunne bruge de her industrielle kabelruller her til ligesom... Eller jeg kan godt lide at se industrielt. Når jeg ser industrielt, så er det noget, du ikke har et normalt hjem. Du har ikke dem her et normalt hjem. Det bruger dem i hvert fald ikke. Det er ikke til hjemmenetværk, det tvivler jeg meget på. Derfor så er vi nødt til at købe nogle stik, som det her passer i. Og det er derfor, jeg har taget alle de her røde kabler igennem de her huller hernede. Fordi lige så vel som vi kunne købe de her plugs her til XLR-lydkabler, så kan man også købe dem til runde internetstikker. Det vil sige, at du sætter dem simpelthen bare i på bagsiden, og så har du en connection, du ikke kan hive ud, jo mindre du trykker på release, hvilket er mega lækkert. Og så den connector, den ser faktisk sådan her ud. Jeg ved ikke, om I kan se det. Den ser sådan her ud. Det er et rund stik med et firkantet Ethernet-stik i midten. Og så når man sætter sin industrielle connector i, så klikker den, og så kan du ikke komme til at hive det ud, før du trykker her. Og så sidder det godt fast, sådan der. Så det er derfor, jeg har valgt at gøre det sådan. De stik her kommer ikke lige foreløbigt, desværre.
De er på vej fra Tommand. Der er, jeg tror det var 5-6 dages levering, hvilket er lang tid, men der kan det jo gå. Skål, og i øvrigt tak til Kasper Bak for at have sponsoreret 99,9% af den her kasse. Skål, og tak skal du have. Vi skal også have labelet lortet, fordi det her det er PoE+. PoE+, ikke PoE. Det her nede det er så PoE++. Og så skal vi også lige have skrevet GXU Streaming og alt det på den anden side. Så lad os lige få fat i vores dymo. Vores elskede dymo. Så der er det så det er skidt og så. Ja. Laver sgu lige et ekstra mellemrum, og så printer vi to af dem ud. Look at that. Og så kan man printe ud igen. Man kan også gemme alle sine labels herinde. Jeg mener faktisk, at jeg har gemt GXU Streaming derinde, sådan så jeg konstant altid har det, ikke? Og det her det er jo også sådan så, at andre end mig kan finde ud af, hvad der har været heromme bagpå, fordi hvis det ellers så tvinger, eller hvis man ikke markerer ting, så tvinger man lidt sig selv til at skulle sætte alting op alene, ikke? Og det er der jo ikke rigtig nogen, der vil. Man vil jo gerne have, at man kan få folk til ligesom at, altså man kan få hjælp af mennesker, ikke? Så nu skriver jeg PoE+ her, og så hvis jeg nogensinde skal have hjælp af nogen til at sætte det op og sige, hey, det der, det skal sidde i PoE+, jamen så ved de, at det er PoE+. Nu sidder det ikke helt lige, det er lidt. Så har vi også nogle muligheder. Jeg ved godt, det er en meget overkill internetløsning, det her til en virksomhed som vores. I virkeligheden, så burde vi bare have en lille bitte router og så en switch, men nu har vi købt et routerskab, fordi vi havde fået råd til det med Kasper Baks hjælp, og det synes jeg faktisk er sindssygt smukt. Så tror jeg, vi skriver PoE++ herover på den her, så hele den rail dernede, det er PoE++. Sådan der. Så står der PoE++, så det vil så sige, det hernede, det her, vi sætter vores kamera til. Sådan. Så skal vi bare lade skrevet én ting på den anden side, og så er den kasse faktisk næsten done. Skal vi skrive Kasper Bak? Man kan bare ikke se det dernede. Kan man godt. Det skal gå. Det skal nok lykkes. Sådan der. Kasper Bak, manden ham selv. Det kan man godt se. Der kommer til at stå på bordet. Vi kommer til at skulle sidde og holde øje med det her. Vi skal også plukke en masse ting til og sådan noget, når vi er ude på job. Skal bare lige have skrevet GXU Streaming, og der mener jeg faktisk, at jeg har det liggende i hukommelsen på den her demo. Og til alle jer, der troede, at bare fordi jeg solgte motorcykel, så ville jeg aldrig få fat i en ny, jamen den står lige her. Det her, det er, jeg vil ikke sige, hvad det er endnu. Der er nok nogen af jer, der kan gætte det. Man skal ikke være særlig motorcykelkyndig for at finde ud af, hvad det er for en cykel, det her. Men jeg kan sige så meget som, at den er splinterny. Den er en 2021 model, koster ca. 100.000. Og ja, det er ikke den største motor i universet, men det er forhåbentlig mere end rigeligt. Nu er jo ikke min primære hobby, jeg er jo ikke som sådan en motorcyklist mere. Nu er det jo firmaet, jeg skal i gang med, så. Men det er simpelthen for at lave nogle køreblogs i det nye år, så til alle jer, der tror, jeg ikke kommer motorcykel mere. Don't you fucking worry, I got it. I got you, fam. I got you right here. Splinter ny, mand. Quickshifter, helt lortet, mand. Altså, hold nu kæft, hvad chat. Åh, det var lige så ukendt for helvede, ikke? Skål derude, og tak fordi I gad at kigge med i video nummer 2. Jeg ved godt, vi bygger rigtig meget her, og det fortsætter vi altså med, fordi i næste episode, der modtager jeg alt det, jeg har bestilt. Det vil sige, at jeg modtager for ca. 160.000 kroner papkasser fyldt med loot. Altså lige fra SD-kabel til Blackmagic-kamera til Atom Switcher til hele lortet. Det bliver en gigant. Næste video bliver fuldstændig sindssygt. Der skal vi eddermame i gang med at samle. Vi skal til at teste. Vi skal til at tage inventory. Jeg skal til at fortælle jer om de forskellige ting, jeg har bestilt. Hvorfor, hvordan, hvorledes og sådan noget. Det bliver pisse fedt. Jeg glæder mig så meget til, at det her det bliver så vildt. Og tak for supporten, der har været over på Twitch. Folk er gået fuldstændig bananas. Folk har doneret. Her den anden dag, der blev doneret 21.000 kroner på én stream, mand. Én stream. Jeg sad bare og spillede farming. Jeg lavede ikke nogen indsamling eller noget. Why do birds not near me? Det. Til alle jer, I ved selv hvem I er, jeg takker jer af hjertet, det var så sødt af jer, og det, igen, det var ikke noget der behøvede, men nu har vi bare ikke, nu mangler vi ikke noget, nu er der både kommunikation til scenen og helt, og det eneste vi mangler, ifølge visse kloge mennesker, det er en bedre mixer, og det kan også godt være, at vi køber sådan en på et tidspunkt. Desværre så er X32 Compacten udsolgt alle steder i Danmark, desværre. Man kan sikkert godt finde, hvis man kender det rigtige sted, men jeg har ikke lige kunne finde på nogle af de store sider i hvert fald, så den må vente lidt, og der er heller ikke budget til den lige nu. Jeg har også købt nogle sindssygt smarte skærme, som vi skal bruge, når vi skal sidde og streame, så skal vi have nogle monitor, vi kan sidde og kigge på, og der er bare fundet det mest. Det er simpelthen bare det mest fantastiske. Det skal vi også kigge på i næste video. Så skriv, hvad I synes om serien. Det må I meget gerne. Skriv, hvad I synes om vores netværkskasse. Jeg ved godt, den er overkill. Jeg ved godt, den er skide tung, og jeg nok bliver træt af at slæve den med på events. Men det, den kan, det er, at den vil aldrig nogensinde være for lille. Der er 25 port på, plus de sidste 8 også, så vi er oppe at have omkring, nej, 24 port plus 8, så vi er oppe at have 32. Internetport. Vi kan tilbyde wifi på events, hvis du har mangel med wifi der, hvor du holder dit event og gerne vil have dækket det også, så kan vi godt fikse det for dig. Jeg har forbundet switch og router med 10G, og den kan også tage 10G ind.
Den kan så kun lede 1G ud per accesspunkt, men jeg tænker, det er nok også mere end rigeligt til telefoner og billeder og Instagram og sådan noget. Men det er altid noget, vi kan tilbyde senere hen. Nu kan vi bygge videre derfra, og det er skide fedt. Så tak, fordi I gad at kigge med mig om det, Gex. Og Gex with streaming, ikke? Det er sgu da, det er snart mig nu, det er det. Køb noget merch, hvis I har lyst. Der er link i beskrivelsen. Kan I have en dejlig dag, og vi ses i næste video. Højst sandsynligt enten på onsdag eller på fredag. Og alle jer over på Twitch, der sidder og ser videoen, ikke? Det er sødt af. Det giver noget opmærksomhed, og det er jeg glad for. Don't you worry, Gex loves you, ikke? Og have det dejligt, vi ses. Og for pænt til radio og hele lortet. Ha' det godt, ikke? Det er lidt sødt, at jeg kan gå ud og køre motorcykel lige nu. Det havde været... Jeg har egentlig købt den her cykel uden at kigge på den først. Jeg har bare købt den. Aldrig set den i virkeligheden. Aldrig prøvet at sidde på den.